Hunde. Senseo kommer nu med 2 nye varianter til dig, der vil have en intens smag. Oplev også den nye Senseo Quadrante. På Slaget 12 i 25 år. Hit på hit. Års jubilæumsalbum med de 32 bedste sange, plus 3 helt nye. Hos Viva sætter vi fokus på prisen og har lige nu tilbud på alle vores madrasser. Vi har drømmetilbud og 3 dages tilfredshedsgaranti. 3? Nej, 100 dages tilfredshedsgaranti på alle vores madrasser. 100 dage? Det er jo helt godnat. Ja, vi ses i Viva. Meget mere pasta. Lorenzo økologisk pasta. Mange varianter. Kun 5 kroner. Fra torsdag til søndag i Rema 1000. Det er meget mere discount. Endelig kan vi lege med farve. Hemmeligheden er Carsten Cremeglos fra L'Oreal. Super blød, super glansfuld og altid uden ammoniak. Som denne fyldige chokoladebrune farve. Lækkert. Som denne superblanke sorte eller denne honningblonde. Leg med farve. Always glossy, glossy. Carsten Cremeglos fra L'Oreal Paris. Those who never dared color will love it. Hvad? Balsen? Ja, undskyld, min skyld. Det gør ikke noget. De kører hele tiden. Vi tager bare det næste. Ingen grund til panik. Vi snupper den her. Ja. Bortset fra at toget kører, det gør den her lounge altså ikke. Lounge? Hvad? Nå, klar. Nej. Nej, den får de jo aldrig gennem tunnelen jo. Vi har masser af afgange hver dag. Så køb nu på dsb.dk. Jo. Og prøv også vores lounges. DSB første. Kom med. Ej, så skulle de ligge og bygge alle de tunneller om jo. Hårdt vand og kalk, som gør dit hår glansløst og tungt. Ny Fructis Pure & Shine med antikalk ingrediens. Befri dit hår fra kalkrester og rens det skånsomt i dybden. Med aktivt frugtkoncentrat for 3 gange mere glans. Uendelig lethed. Ingen silikone, ingen parabener og ingen farvestoffer. Ny Fructis Pure & Shine. Ren og skær glans og uendelig lethed. Pas godt på dig selv. Gange. Liebhaverne er tilbage i den virkelige verden. Jeg troede i foråret, at nu gik det bedre. Men nej, det blev værre. Vi vil nok se i øjnene, at det ikke er overstået endnu. Det kan næsten ikke gå værre.